her kommer Sharpei. Eller den engelske bulldog. En race, som i dag blev dømt af Karl Erik Johansson fra Sverige. Det her, det er bedst i racen ud af 24 styk. Sharpeien, vi har stående hernede, blev jo dømt af gruppedommeren Hans Almgren i dag. Bedst i racen ud af 26. Vores Newfoundland blev i dag dømt af Pirjo Aaltonen. Der var tilmeldt 32 hunde. Og så skal vi bede alle racevinder fra gruppe 7, 6 om at gå til forbedømmelse. All best of breed winners from group 6, please go to the prejudging area. Racevinder fra gruppe 6 til forbedømmelse. Den sidste af vores 4 deltagere herinde, Aftenpincheren, blev i dag dømt af Hanne Leine Jensen. Hanne Leine fandt denne Aftenpincher som bedst i racen ud af de 6, der var tilmeldt i dag. På en 4. plads i gruppe 2 på en lørdag i Herning på en international udstilling skal vi se katalog nummer 0636. Det er Newfoundland. Og det er Cannon Beers, You're Just Too Late, opdrætter Ejner Paulsen, ejer Anne Søndergaard Ejby og Kenneth Ejby, som kommer fra Danmark. 3. pladsen besættes af katalog nummer 0496. Det er Sharpei. Som hedder A New Flame from the Chinese Wall. Opdrættet er Claudia Heinsius, som også ejer racen og kommer fra Holland.